har 650 hestekræfter. Og jeg kører 350 km i timen. Fra 0 til 100 på 2,9 sekunder. Er de glade unger. Normalt så er de kronisk syge og hospitalophold og hvad ved jeg. I dag, der er bare smil på læben. En ting er at have en dejlig bil og kan køre rundt, og folk giver tommelfingeren opad. Det er da dejligt. Men det her, det er rigtig dejligt. Vi er bare stolte af det, vi kan gøre.